Jeg svømmer, fordi det er rigtig, rigtig god motion, og fordi jeg godt kan lide det. Og mine kollegaer, de skal deltage i Christiansborg Rundt, og det er, hvor man svømmer rundt i kanalerne inde i København. Og det glæder mig rigtig meget til. Altså, jeg har gået til svømning, siden jeg var 3 år. Og nu går jeg på konkurrencehold, hvor jeg har en masse gode veninder. Og jeg vil gerne blive lige så god som Lotte Friis. Jeg svømmer, fordi jeg synes, det er rigtig sjovt. Jeg svømmer, fordi jeg godt kan lide at være i form. Jeg svømmer, fordi jeg er teknisk nysgerrig og vil rigtig gerne forbedre min teknik. Jeg har det rigtig godt i min krop, når jeg har trænet i vandet, for eksempel her. Jeg går til svømme, fordi jeg synes, det er sjovt. Jeg vil gerne kunne svømme uden bælte, når vi får svømme i skolen. Jamen, begge mine børn går til svømning. Jeg har gjort det, siden de har gået til babysvømning, hvor jeg gik sammen med dem. Jeg synes, det er super vigtigt, at de lærer at svømme. Der er så meget kyststrækning i Danmark, og jeg vil gerne have en tryg fornemmelse, når vi er på stranden. Og de har fået rigtig mange gode venner af at være med i sporten her.